Vi har Electric Bolt, nu har vi Incinerate, vi har Winter Blast, og så har vi... Ja. Noget af den stil. Ej, undskyld. Rust her, velkommen tilbage med mere Bioshock. Og ja, vi fortsætter bare, hvor vi slap fra. Og lige nu har vi... Den her, nej. Det er Electric Bolt 2. Hvilket som er ret fedt. Hvor var jeg fra? Die! Altså ikke noget, man kan chokke. Det er sgu da en... ubrugeligt. Jeg kan se en alarm. Hvor fanden er den alarm hen? Der. Surface, I once bought a forest. The parasites claimed that the land belonged to Barra and demanded that I establish a public park. Right? So the rabble could stand slack-jawed under the canopy and pretend that it was paradise earned. The Congress moved to nationalize my forest. I burnt it to the ground. God did not plant the seeds of this Arcadia. I did. Okay, så hvad skal jeg fortælle om, fortsæt med, eller ja, et eller andet. Det er løgn, det der. Okay, hvis jeg kan bare lige nå den her, lige her, og den her, lige her, her, der. Og sådan der. Så skal det godt nok gå, i hvert fald. Ej, tæt på. Die! Hvor er der en shop, fordi jeg har brug for... Åh, der er en first aid. Hvor er der en shop, fordi jeg har brug for at have first aids? Cigarette snow. Jeg har ikke en lille sister. Okay, så er det lige meget. Det her virker mistænksomt, det her sted. Ja, det her lille område. Cool, nu kan jeg search. Mere, mere. Cool. Jeg håber, jeg er smart nok til at klare den her. Fordi jeg næsten ikke klarer den der, egentlig. Ja. Okay, det... fedt. Det var tæt på. Det er lige før jeg skulle gå i panik, faktisk. Hvad er det egentlig her? Hvad fanden er det her?
no oxygen. Give me a spell to pick. Ryan's woman in Arcadia is an old Betty named Langford. An okay sort, but not above doing a dirty job for a dollar. If she's still kicking around, I'm sure she's gonna want to save her trees. After all, she planted the damn thing. Nå, jeg har lige været derinde, så skal jeg lige tilbage igen. Nej, det var det her. Lagmar! Lagmar! Nej. Lagmar! Har jeg ikke... Jeg har ikke grenades, hvad sker der for det? Sidste first aid, jeg kan ikke gøre noget. Og jeg har stor chance for, at jeg kan klare den. Jeg kan klare den. Jeg kan ikke klare den. Så er der ikke et shop i nærheden. Det er sindssygt, altså. Ja, jeg ved det godt. Jeg blev revived. Jeg kender godt det her spil. Jeg har spillet det før. Smutter bare den sidste, altså. Jeg bliver sindssygt. Okay, vent. Kan man tage de her? Nå, nu håber jeg, at jeg klarer den denne gang. Jeg vil gerne have den ledsister. Jeg skal have upgrades. Lige nu. Der er intet hacking. Åbenbart kan jeg godt tage. Og ikke explode en bug. Trashcan, som ikke har noget.
Wow. Okay, jeg vil gå tilbage til den Big Daddy. Wow. Jeg vil gå tilbage til den Big Daddy og vise, hvem jeg er. Eller ikke vise, hvem jeg er. Hvad fanden? Jeg har ikke en shop i nærheden. Det er det, jeg har brug for. Den her. Der må der være et shop i nærheden. Fanden vil I tage over det her? Jeg tror jeg bare smutter. They dress up in leaves and call themselves the Saturnine. Please. They drink human blood and chant, harness the flame, harness the mist, and believe they're touched by the ancient gods. An aging bunch of frat boys tilting back goblets of plasmids and calling it ambrosia. Nå, jeg ved ikke, hvad det gik ud på. Kæft, ja. Jo. Hvad fanden skete der lige der? Jeg skal bare finde en shop. Jeg aner ikke hvor. Hvad? Ryan said if I could boost profits in Arcadia, part of the up would ride on my hip. So I get to thinking, we're paying for oxygen when we got photosynthesizing trees. Hell, we can even sell it burns! Obsidian undercut the other guys. Ryan would like that for sure. Fontaine's people have moved into the O2 biz. Endelig. Så hvis jeg ikke klarer den her, så er jeg, ja, død. Ja, sagt. Så, ja. Nej, undskyld, jeg kan godt lide det der ansigt, så bare for at gøre det lidt komisk, den her, ja, de her videoer. Så. Okay. Fedt. Hvor fanden kigger jeg henne? Nå. Wow, det er godt nok en lang vej gennem det hele. Det er som at sidde og spille Snake på en gammel Nokia-mobil, det her. Og jeg skal have first aid. Hey, vej. Jeg kan nå den. Nailed it. Det var tæt på. Men jeg er så tæt på. Okay, det passer fint. Nå, hvad indholder den? To first aid denne gang. Nu skal jeg bare finde den der Big Daddy. Ej, undskyld, jeg er stadig døv i det ene øre. Så kan jeg lige så godt købe noget mere first aid. Vi kan købe Eve. Nå, okay. Lederen.
Jeg synes bare, jeg kunne høre nogen. Alt det her hacking driver mig til vanvid for at være ærlig. Men jeg ved jo ikke stadig, hvorfor jeg gør det. Slet ikke. Ja, så jeg vil finde den der Big Daddy. Prøv at få alt det der Adam, jeg kan. Så er det bare smut. Ja, farvel. Slut. Jeg har ikke gjort noget endnu. Har jeg hacket den her? Synes jeg havde. Nå. Fair nok. Endelig døde du. Payback. Hvad har han ellers? Mere penge. Jeg glemte noget. Det er løgn. Hold da kæft. Hvorfor glemmer jeg ind sådan det her? Hvor en stød krop. Jeg har aldrig scannet en, så jeg burde få et eller andet nyt. Okay, fedt. Okay, så det var bare det. Jeg skal bare have det. Siger hun bare det her? Hvad så nu? Jeg har aldrig været herinde. Det virker rigtig mistænksom. Det er derfor, der var ting og sager, der skød mig konstant. Gå ned her. Er ikke den her? Nej. For pokker deres. Ja. Sådan der. Det var den ene. Hvor mange tunnels er der ikke lige? Jeg skal jo ikke trække det der. Den klam turret. Jeg tror ikke, den skal springe. Nej. Oh god. Kom nu. Vej ned. Jeg skal ned. Sådan der.
håber, at den er glad, fordi at... Det er jo min sidste Eve. Eller hvad man kalder det. Ja, Eve. Noget af den stil. Okay, så det ser ud til, at jeg skal opad. Ja. Rigtig brug for, tror jeg. Jeg køber næsten aldrig. Ja, jo, jeg køber, men... Hvad skal jeg sige? Åh, den her, han har brug for. Hvis jeg har plads... Fail. Synes, jeg så en eller anden dude med... Jeg ikke ved, hvad var den der flamme, halløj? Bare noget der. Ja, hvis det er. Der må der være et sted, jeg kan købe. Er det der mine miner, eller hvad? Der var fyldt med miner overalt, synes jeg. Hvad er det her? Jeg ved nu ikke, om jeg har været her endnu. Jeg vil høre en her. Skumbart her. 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 Hvad så nu? Her numbart, kan jeg se. Og hvad nu? Jeg håber, den fører den til det rigtige område. Åh, fedt. Jeg håber, der er Eve. Hvad fedt. Der var et andet. Yes. Lige hvad jeg brug for. Jeg tager ikke risikoen. Men hvor er det, jeg tager hen lige pludselig? Hvad skulle der være her? Ja, det må nok sige. Hen? What? Men jeg har sgu da været herinde, har jeg ikke?
Ej, undskyld, jeg er så træt, jeg ved ikke, jeg kan næsten slet ikke huske noget. Så jeg skal herinde. Ah, jeg har rosen, okay. Jeg ved, hvad jeg skal nu. Jeg har en rose. Bare se, om man kunne udlægge et eller andet der. Jeg ved ikke, hvad der kommer til. I can't believe how much things have changed since I left Dr. Steinman's office. It's like I don't even recognize Rapture no more. I hear they've been rounding up people in Apollo Square. I asked Ryan how could he do such things to innocents. He said, innocents. If they haven't chosen to defend Rapture, they've chosen to side with Atlas and his bandits. So there are no innocents. Who says you can't teach an old hound new tricks? This batty plant woman spends 4 years coming up with ways to defoliate trees in the Pacific to scare out the Japs, and now here I am, down at the bottom of the Atlantic, trying to figure out how to do the same thing in reverse. Adam, it's bathtub gene times the atom bomb times Eve with a serpent. Let's go see what it can do. Okay, jeg tænkte på at slutte af herfra. Der er gået en halv time på den her episode. Så... der er en toilet. Vent, to sek. Kan jeg hacke den? Jeg kan ikke engang bruge den. Nå. Jeg tænkte på at slutte af herfra. Så snart... Hvad fanden? En alarm? Jeg tror, jeg bare ignorerer den og bare ikke tænker over den, når det kommer til næste episode af det her. Ja, det må jeg ønske. Men ja, jeg vil prøve at håbe på, at folk nød den her video. Det bliver super fedt, hvis I bare synes godt om den og lige giver mig views af det. Ej, okay, måske ikke lige præcis views, men bare at I har det sjovt ved at se mine videoer. Og jeg ved godt, I kan finde på at sige hvad som helst. Og jeg er ligeglad, om det er dårligt eller godt i hvert fald. Så længe I bare får set det her. Så ja, håber I nød videoen, så vi ses i næste episode af... Ej. Næste episode er Bioshock, ja. Undskyld, jeg fik lige lyst til at lave noget komisk der. Nej, okay. Men vi ses!